Den her video, den er sponsoreret og betalt af Kilroy Danmark. Fri for at sidde ind. Jamen, jeg skal nok sige, at vi kan sidde ind. Ja, vi kan sidde. Røv. Røv. Hvorfor ligger du på? Jeg lagde ikke på. Du lagde på? This is my bed. Og som I kan se, så er Josse blevet super rød. Sådan mega tidlig, klokken er 6:30 om morgenen, og vi skal ud og køre lige om lidt. Så, hej. Vi skal med den her bus her. Folk han har en super stor kuffert med, heller ikke. Når du tager den selv, hvor du god for. Så den der. Jeg skal nok sige, at vi kan sidde inde. Jeg kom lige i tanke om, at jeg gerne vil sidde. Nu har vi et lille stop her. Vi er sådan en lille butik nu. Og det tager sejt ud på det. Der var et lille spejl. Hvad skal vi her? Tag billeder af mig. Ja. Når jeg står. Hej, blog. Skal du bare tage billeder af ham hele tiden? Jeg gider aldrig tage billeder af mig, men jeg skal hele tiden tage billeder. Det er pænt det her. Og så skal den der lorte bil også stå der. Fuck, det er pænt her. Ej, nej. Så er der jul her i Costa Rica. Men nu har vi lavet lige sådan en lille stop her, fordi at der er mega flot danser. Fordi Frederik kan lige gøre det væk. Så vi er ude og se, hvordan kaffe bliver lavet nu. Det er ret spændende faktisk. Wow, flot hår alligevel. Super. Thank you. And it's squeezed it. Oh. Den er stor! Kom så, kom så! Okay, nu er det min tur. Vi skulle gå igennem sådan noget, hvor der var en masse edderkopper. Det er super, og Frederik han gider ikke gå igennem. Han er virkelig bange for edderkopper. Det er mega sødt, så han går deroppe. Nå, lille Frederik! Er du okay? Thank you. Nej, hvor kan man se meget her. Vi skal have presset en plante. Presset en plante. Okay, guys. Med alkohol i. Skal vi tage den? Okay, we said. Arriba. Arriba. Abajo. Abajo. Al centro. Al centro. You chew in the cane. You try to chat? Nu skal vi have
noget mad. Det bliver ret lækkert. Vi skal sidde her og spise. This is your table. Hvad hedder det? La Fortuna hedder den by, vi er i. Jeg har det så varmt. Det her, det er døren, og ved siden af døren, så er der en seng. Men Josefine skal ikke kun have én seng, hun skal nemlig have tre senge. Så der er simpelthen tre senge. Så er der et bord, en bænk, et andet lille bord, toilettet, et spejl, to spejl, toilet og bed. Lige nu, så skal vi slappe lidt af, og så skal vi ned her sådan senere. Men ja. Hvad for en af de her tre ting skal jeg sove i? Jeg tænker, den i midten? Ja, den i midten. Jeg vælger den her. This is my bed now. Hold da op. I dag er det onsdag den 28. november, og klokken er 7:30 om morgenen lige nu. Derfor er min stemme sådan lidt med. Ja, men vi skal mødes lige om lidt, og så skal vi have noget morgenmad, og så skal vi egentlig hen på et andet hotel. Det har været mega fedt her. Vi har været sådan ude og klatre ned af sådan et vandfald. Men det er i hvert fald mega fedt, at man er på sin grupperejse med en masse andre unge. Jeg kan også godt mærke, at det er sådan ret mærkeligt at skulle sådan rejse alene, selvom altså, jeg har jo Frederik med mig. Men jeg plejer sådan at rejse med nogen, jeg sådan kender ret godt, og jeg har heller ikke rigtig sådan prøvet at have mit eget hotelværelse, så det er sådan, det er ret mærkeligt, men jeg synes, det er mega fedt at prøve at sådan udfordre sig selv. Det fede er også, at jeg at skaffe en rabatkode til jer på 25%, og hvis I bruger koden Kilroy Josefine Simone, så får I 25%, så det er super fedt. Og det behøver ikke lige være sådan her rejse, det kan være alle mulige andre rejser. Jeg har linket et link ned i beskrivelsen, hvor I kan læse mere om, hvad for nogle rejser I kan komme på og sådan noget, men det er i hvert fald mega fedt. Jeg kan klart anbefale det, og så får I 25%, så jeg skal nok til at pakke færdig. I kan nok se min kuffert heromme. Så træt, altså sådan, jeg har været oppe klokken 6 eller sådan noget. Nej, det var ikke, jeg var klokken 7. Men det er stadig tidligt, synes jeg. Men det er fedt, at man står så tidligt op, fordi man sådan får noget ud af dagen. Og så når man først er i gang, så kører det bare. Jeg skal virkelig bare nyde at kunne gå i sommertøj lige nu. Lige om lidt, så skal jeg hjem til kolde Danmark. Til minusgrader, det gider jeg ikke. Okay, så skal jeg lukke den her kuffert. Morgen, Helga. Helga. Nå, vi skal have mormor nu. Vi kan vælge lidt forskellige pandekager. Så sidder man egentlig bare her og spiser. Det er faktisk ret hyggeligt, fordi der er en masse sådan planter. Det er som om, man er sådan inde i en jungle eller sådan noget. Den her, den er så mærkelig. Man kan ikke, når man skal låse den, ikke? Og så er det sådan. Man kan ikke sådan, prøv at se, så går den sådan ud, så man bliver nødt til at sådan bruge to hænder. Jamen, det er så besværligt. Jeg havde faktisk værelse derinde før, men så gik låst i stykker, så jeg blev nødt til at rykke herind. Så det her, det er mit værelse. Jeg har to senge, super dejligt. Nu står vi ved tøffen. Ja. Yeah. Det er helvede fantastisk. Det er så fantastisk. Yes. Og vi yeah. står her og ser på en eller anden høne, eller hvad det er. Thank you. What? Det er hyggeligt her. Det her, det er det andet hotel. Eller det er så tredje hotel. Så er der spejl her. Toilet. Bruser. Endnu et spejl. Håndvask. To senge igen. Der er altid fucking mange senge. Men det er fair nok. Og så bor vi ude i junglen. Overvej lige det her. Palmer og alt muligt. 127 bor jeg på, så. Ej, det. Ej. Så smadrer jeg lige. Jeg hørte det. Jeg smadrer lige sengen. Gjorde det? Jeg kæmper sådan her. Nå, nu gør den ikke. Uden din øjeblad, indtil vi skal gå. Åh nej. Jo, selvfølgelig. Altså, den blinker seriøst så meget. Altså, den står bare. Nå, skal vi se dit værelse. Altså, ligner det det samme som mit? Nå, det ligner fuldstændig det samme. Ja, baby. Nu er vi ude.
ud og gå for sådan lige at se byen. Jeg tror, vi skal have noget mad nu. Efter, så skal vi ud og se en anden bro. Jeg er ikke helt sikker, at vi skal have noget kylling eller noget. Rød med fløde. Han er fra Norge, by the way. Rød med fløde. Det er jo bare rød grød med fløde. Det er nemt, Så har vi fået vores mad her. Det er sådan noget kyllingmad med et eller andet. Hvad har du fået? This is chicken empanada. The best thing ever. Okay. Okay. You got reaction! Som I nok kan se, så har jeg fået makeup på og sådan noget. Det er fordi vi skal... Og det er altså også I, der snakker i baggrunden. Men vi skal ud og sådan feste lige om lidt. Og så skal vi til sådan noget barbecue middag ting først. Og så efter det, så skal vi ud og danse noget salsa eller sådan noget. Og så skal vi bare party. Og det er sådan helt rart at have makeup på igen. Altså jeg har jo slet ikke haft makeup på sådan hele ugen. Men har virkelig bare lige lort. Hvad siger du? Hallo? Oscar? Nå, så lagde han på. Sød kæreste alligevel. Hvorfor ligger du på? Jeg lagde ikke på. Du lagde på? Det er dig, der ligger på. Det er super. Jus, hun skal ud og get laid. Altså hun skal bare ud og fjerne af. Der er en regel, hedder. Når man er i den eller anden, så tæller reglerne ikke. Okay, nice. Og, tak, Oscar Hoved. Nej, det var for sjovt. Altså, du kan ikke bare lave det om sådan der. Om parforhold. Okay, ja. Det betyder flyverdragt på hele tiden. Ingen kolde kjoler, ingen sportsbehover. Flyverdragt eller heldragt. Okay. Hvad siger du på? Hej. Tak. Hej. Hej. Er du blevet brown? Fordi det går ikke så godt for Jus, har jeg hørt. Åh, oh, ja. Jeg Fred, han er altid brun. Altså, jeg er blevet okay brun. Jeg har ikke fået noget farve, som I kan se. Jeg er bleg, as always. Hvorfor griner du? Det er overhovedet en joke. Men ja, jeg har været i bad. Har du taget bronzer på? Også det. Så jeg håber, I har nydt den her vlog. Kan du sige adios? Adios, bitch. Adios, amigos. Bye bye. Nå, hvor skal jeg starte? Jeg kom hjem fra Costa Rica her for 2 uger siden, tror jeg. Det er sådan helt mærkeligt at være hjemme igen i sådan kolde Danmark. Jeg tænkte bare, at jeg lige ville sidde og snakke lidt om turen. Fordi altså, det var den fedeste tur, og jeg savner det så meget allerede. Jeg mødte nogle fantastiske mennesker. Det var i hvert fald fedt også at møde andre fra sådan andre lande og sådan noget. Det kan godt være lidt underligt at være sådan alene igen, efter sådan at have været sammen med så mange, sådan 24-7. Det er sådan lidt mærkeligt at komme hjem og være... At være alene. Alene. Jeg har jo min familie og kæreste og sådan noget, ikke? Men vi var ligesom sammen med mange mennesker sådan i de der 9 dage, vi var afsted. Og så vil jeg sige, at det var jo anderledes for mig at skulle rejse med sådan fremmede mennesker. Frederik var med, men alle de andre kendte jeg overhovedet ikke. Har aldrig mødt dem før. Så det var sådan mærkeligt at skulle bare sådan afsted med en masse, jeg ikke kendte. Mega fedt at prøve. Og så har jeg også lært mange nye ting om mig selv efter at have været på den tur. Altså jeg er blevet sådan mere åben på en eller anden måde. Det var lidt svært i starten, vil jeg sige, fordi det der med, at man ikke kendte hinanden, og man skulle også snakke engelsk hele tiden, hvilket også var lidt svært for mig, fordi jeg er sådan okay god til engelsk skriftligt, men mundtligt er ikke sådan den skarpeste i. Det var jo så fedt at prøve, og jeg blev også bare bedre for hver dag, der gik jo. Jeg kan klart anbefale jer at prøve at komme på sin her tur her, fordi altså, man får så meget ud af det. Det var egentlig alt det, jeg vil sige. Jeg er i hvert fald alt i alt tilfreds med turen. Jeg har endnu en Costa Rica vlog, som kommer op, så det her, det er ikke den sidste. Jeg har bare lige lyst til at sidde ned og fortælle om de her ting her, men ellers så ses vi bare i min næste video.